Det er 6 Gulliver SR, der har taget over midt i banen. 7 Rix kommer, 3 Baron Westwood længere ud. Mellem heste nummer 5 med Happy American. Uno Gardenia længere ud. 6 Gulliver SR, 7 Rix kommer strønende nu. Længere ud, 3 Baron Westwood. Der bliver kamp om det her. Kim Madsen, han kører forbi udvendigt med 3. Baron Westwood, nyerhvervelsen der. Og vinder 46 Gulliver SR. Kamp om 3. plads. Kim Madsen, han trak bagom, han kørte et helt forsigtigt løb, men havde altså den bedste spurtkrudt i nyerhvervelsen 3, Baron Westwood, der viste, at andenpladserne på Jægersro og Åby ikke var nogen tilfældighed. Den var den stærkeste i opløbet og vinder altså løbet med en rigtig, rigtig god afslutning, ser vi altså lige, han trækker det sidste, der kan trækkes i her, Kim Madsen, og så går den frem 3, Baron Westwood, vinder løbet før 6, Gulliver SCR, mens nummer 7, Rix, den tog sig af 3. plads for mål Svendstrup. Ja, Kim Madsen, han vinder med Baron Westwood og gør det i første forsøg for dig, Kim. Stort tillykke. Tak. En spændende hest, du har fået her. Ja, det må man sige. Hvordan kommer man i kontakt med sådan en? Jamen, jeg har set Morten Melin lægge træne på en lang tid her i foråret, og jeg synes, det udvikler sig for ham hele tiden. Og jamen, jeg måtte jo give lidt flere penge for ham, efter han har gjort det godt på at med en Morten, og han er jo helt på top til i dag. Absolut har han det, og jamen, stærkt som få, det er vel også nogle af de ting, man kan sætte på den? Ja, jeg blev lidt kørt, ja, det er en rigtig stærk, du ved, og løbet blev lidt forkert, fordi jeg blev kørt til inderbanen rundt i første sving, selvom jeg havde benen frem, og det blev lidt forkert det hele, kom til at se langt ned jo. Men da Emil gik ned på sidste lang side, der kom jeg med ud i anden spor ned, og så koblede den jo bare grebet, den gik jo fantastisk. Absolut gjorde den det. Du skal køre Treot og Krab ØK også senere på dagen. Hvordan tror du, det vil gå med den? Ja, men den står lidt hårdt inden, der er nogen, der er lettet fra 40 meter. Nicoline Elmegaard kan jo nok ikke slå, og der er et par stykker mere, men han skal nok gøre det godt. Tillykke, champion. Tak.